Mallorca, hvordan man end siger det. 2026. Træningslejr. Den sidste træningslejr, inden de rigtige løb går i gang. Jeg er hjemme igen nu, når det her det bliver optaget. Jeg er tirsdag i dag, den 28. april, og i søndags kørte jeg bakkeløbet. Så det første løb i min sæson det her år. Ikke et licensløb, så ikke et rigtigt løb, men et motionsløb. Det gik fint. Benene var fine. Der var lidt mange styrt, som jeg blev fanget i. Jeg kom heldigvis selv helt i mål, så det var fint. Lyset er lidt crazy lige nu, ikke? Sådan der, det tror jeg var bedre. Så landede vi på Mallorca den 18. april og var der til den 25. april, så vi havde en god uge dernede. Vi havde en masse timer inden bakkeløbet, så ugen blev også en hård uge. Landede i Palma og boede i en by, der hedder Alcudia. Lidt væk fra Alcudia. Helt op nordpå på Mallorca. Hvilket vil sige, at vi var tæt på alle bjergene. Det tog os cirka 20 minutters kørsel, og så var vi på Col di Femina, som er en af de populære stigninger på Mallorca. Den kørte vi allerførste dag, og det var vanvittigt flot, og det kom derfor til at se sådan her ud. Første tur den endte med ca. 77,5 km og omkring 1000 højdemeter, så næsten 3 timer. Og jeg må sige, selvom det var ved at blive godt vejr herhjemme i Danmark, så 25 grader og fuld sol. Det var eddermame lækkert at køre i. Vi havde også pool i det hus, vi havde lejet, så vi kunne hoppe direkte ind i poolen. Og så stod den ellers på grillmad den aften. Den 20. april, dagen efter, der blev det til en lidt længere tur, en 4,5 timers tur på 117 km. Lidt gas på. Vi kørte cykelløb op af en af stigningerne fra byen Soler og op mod Alcudia. Så det var en 14 km stigning, vi fik lov til at køre cykelløb på. Der blev brændt et tændstikker af i varmen. Det var også den sidste tur, inden det gik knap så godt på turen. Men alligevel så var det også en af de fedeste ture, vi havde dernede. Dag 2 fra Mallorca nu, og i dag der har vi en lidt længere tur på programmet. Vi skal mødes med Hovedgård Cykelklub, men vi har først lige et par bjerge, vi skal hen over for lige at mødes med dem. Og dag 2 er sgu i gang. Det kunne være fedt, hvis man lige kunne komme derover og bade. Bare har isen her. Kilometer 22, det er i løgn 36. Et halvanden time med 22 snit. Og vi har ikke fanget Hovedgård Cykelklub endnu. Shit, det er flot det her. Vi er kommet ned til Mallorca Havn. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor vi er. Soler, tror jeg det hedder. Soler Havn, det er så der. Sindssygt flot. Det blev lige tid til en lille opfyldning på vand. Jeg har lige fået lov til at køre en 15 km nedkørsel, og det lyder fedt. Men når der er 700.000 cyklister og endnu flere biler,
så er det eddermame ren kaos at komme ned af. Så længe man holder sig på cyklen, så har jeg været glad indtil videre. Det er i hvert fald ikke noget, man bliver god til at køre ned af. Eller så er det faktisk omvendt. Det kan også være, at man bliver virkelig god til at køre ned af, for så snart vejen så er ryddet, så er man så bare som bætkørk eller et eller andet. Hvorfor gik det så knap så godt dernede? Jo, det gjorde det, fordi spænden på min cykel, hvor jeg nu kører Cube, gik i stykker. Jeg fik spændt den for hårdt, fordi sadlen blev ved med at falde ned, så jeg tænkte, hvis jeg nu spænder den lidt mere, så kan det være, det hjælper. Det gør det aldrig. Man skal bare spænde det, man skal, eller sådan i stykker. Det betød så også, at den knækkede, og min sadel nu slet ikke kunne spændes, så vi måtte ind til Alcudia og få skiftet den, så jeg fik en ny, der passede til cyklen, og nu var Cube. Til gengæld, da vi så skulle sætte den på, fik vi rykket så hårdt i sadlen, at alle mine gearkabler, som sidder oppe i sadlen, de blev rykket midt over, så nu skulle jeg altså også have skiftet nye kabler. Det tog lidt tid at finde en mekaniker inde i de små byer på Mallorca, der kunne både have tid til at skifte den og kunne skifte den. Men til sidst så fandt vi en, der kunne skifte den på en time for 90 euro, og delen af de kostede 60 euro. Hold kæft, hvor er det vigtigt, mand. Det var fuld panikdag det der, men jeg tror vi er tilbage igen og er klar til løb på søndag alligevel. Så det var totalt i orden. Det betød så også den dag, at jeg fik en alene tur på 56 km, hvor jeg kørte lidt 8 minutters intervaller. Så ikke den helt største dag, det blev det så til gengæld dagen efter. Dag 5 hernede må det være efterhånden, og nu er det endelig tid til en lang tur. Ikke så sejt, som jeg havde frygtet. Det var så den 23. april, som vi kaldte for tømningsdag. Og det tror jeg egentlig var fair nok, vi gjorde. Det blev en næsten 6 timers tur med flere bakker undervejs, hvor den fik fuld skrue. Blandt andet så lavede vi en lille video, som du også kan finde på Instagram, hvor vi på en af de mest populære stigninger på Mallorca prøvede at teste, hvor mange vi kunne overhale, inden vi nåede toppen. Og den kommer inden længe på Instagram, det lover jeg. Men til jer, der godt kan lide at se nedkørsler, der er en lidt mere rolig en af slagsen her. Den 14-15 km lange nedkørsel, jeg snakkede om tidligere i videoen, den fangede vi på GoPro den her dag. Jeg tænker, det næste minut til 2 minutter, der kan I få nedkørslen stille og roligt, uden noget vild musik. Og hvis du ikke er interesseret i det, så kan du skippe frem til punktet, I kan se timestampsene nede i videoen. Men det var i hvert fald en vanvittig flot nedkørsel ned mod Port de Soler.
6 timer cirka. Og jeg er fuldstændig færdig. Wow. Tusind tak fordi I har set med på Mallorca-vloggen. Jeg håber I vil abonnere på kanalen for at følge med for mere. Og så ses vi i min næste video. Hej.